Så siger vi velkommen til en lille snak her hos Jyske Vestkysten om den kommende sæson i kvindernes håndboldliga. Med mig har jeg min gode kollega, Chris Uldal Pedersen. Du ved alt om damehåndbold i Danmark, så nu kan du fortælle os lidt om, hvem er det, vi skal regne med i ligaen i år? Jamen, jeg tror, der er selvfølgelig flere hold, og tak for den pæne introduktion, Kim. Jamen, altså, man kan sige, at alle taler jo Jan Pytlik og Odense i øjeblikket, som jo har virkelig handlet ind på den øverste hylde med Stine Jørgensen, som det helt store navn fra FC Midtjylland. Så de er klart guldfavorit. Så tror jeg også stadigvæk på, FC Midtjylland vil blande sig, og så tror jeg faktisk også, at Team Esbjerg kommer tilbage og kommer til at spille med i hvert fald i top 3, 4 stykker. Og så lad mig lige starte med at bide mærke i en ting her. Nu har du nævnt tre hold. Du har ikke nævnt de danske mestre. Nej, det har jeg ikke, og det kommer så egentlig af, at ja, de har mistet rigtig mange af deres dygtige spillere. Som er Nykøbing Falster håndbold. Nykøbing Falster håndbold, rigtig, rigtig flot i sidste sæson. Skal jo så ud og spille Champions League kan man sige, med en ikke så stærk trup i den her sæson. Og så har jeg lige set Team Esbjerg vinde en træningskamp over Nykøbing Falster med 11 mål, og der synes jeg ikke, Falster de så ret godt ud. Falster, det bliver mellem nummer 5 og nummer 8, tror jeg. Det var langt ned for dem. Hvem så ellers, ud over de tre hold, du nævnte før? Hvad med et hold som Viborg? Hvad kan man forvente af dem? Altså, jeg tror, at Viborg gør det jo altid fornuftigt. Har en dygtig træner i Allan Heine. Jeg tror, at hold som Viborg og København håndbold, som jo var i DM-finalen i sidste sæson, de kommer også der til at ligge de der top 4-5 stykker. Det er mit bedste bud. Vi skal snakke lidt mere om toppen om lidt, og vi skal snakke meget mere om Team Esbjerg, men hvis vi først lige kort kigger ned i bunden af rækken, ja. Hvem er det, der kommer til at ligge og slås mod nedrykningen dernede? Jamen altså, det bliver jo Ajax København, det bliver Ringkøbing, og så bliver det jo nok Aarhus United, som de hedder nu. Det er et hold af helt unge danske spillere, og man ved bare, at skridtet fra at være et ungt talent og har gjort det rigtig godt på nogle ungdomslandshold, og så til at blive en profil i ligaen, der er altså et pænt stykke vej. Så jeg tipper på, at det bliver de tre hold, der kommer til at rode rundt ned i bunden. Men vi kigger mod toppen igen, og så kigger vi primært mod Team Esbjerg. Altså danske mestre i forrige sæson, og så ramlede det lidt for dem i sidste sæson. Hvad var det lige, der gik galt for dem der? Der var tre ting, der gik galt, vil jeg sige. At, de spillede rigtig, rigtig dårligt. De spillede rigtig, rigtig dårligt. De havde en del skadede spillere, og så havde de nogen, der var gravid. Så på et tidspunkt, ikke, da sæsonen den nærmede sig sin afslutning, så det hold, der sad op på tribunen, var faktisk stærkere end det, der løb rundt ned på banen. Og så spillede det selvfølgelig også en rolle, at Team Esbjerg jo var ude at spille 12 kampe i Champions League i sidste sæson. Den slags, den slider, når man kører med en meget, meget smal trup. Og det var det, der skete for Esbjerg. Det slipper de jo så for i år. Det må man sige. Men altså, Esbjerg kom sig jo aldrig reelt over, at Stavana Polman, hun blev gravid og ikke var med det sidste halve år. Altså, hun var jo holdets omdrejningspunkt, og der var bare ikke en naturlig playmaker til at tage over efter hende. Så det bøvlede de med, og de var ved at finde melodien til sidst i grundspil, hvor de faktisk hentede nogle gode sejre og spillede fornuftigt, men altså, de blev så lige akkurat overhalet i den sidste spilrunde af Odense. Hvad med sådan en som Polman? Altså, nu, jeg går ud fra, at vi snart ser hende tilbage. Hvad tror du, er det den gamle Polman, man så får at se der? Eller? Ja, altså nu blev hun jo mor i slutningen af juni måned, og nu er der gået 2 måneder. Jeg tror, man plejer at sige, sådan, at hvis alt går, som det skal, og det tror jeg, det tyder alt på lige i øjeblikket, ikke? Så går der cirka 3 måneder fra, at man har født, og så til, at man sådan kan være tilbage i nogenlunde topform igen. Altså, hun, øh,
Hun træner fuldt med at spille også og sådan noget, men altså hun har ikke sådan lige, kan man sige, kraften til sådan for alvor at skyde igennem endnu, så som hun har haft tidligere. Det er i hvert fald de ting, som jeg har set under træningen. Altså, men altså hun kører vældig hårdt på med det fysiske, ikke? Også for at komme tilbage, ikke? Og hun ligner en, der vil det 100%, og jeg er slet ikke i tvivl om, altså jeg har talt med hende om det flere gange, altså hun følte sig jo nærmest skyldig i sidste sæson, ikke, over den her nedtur, ikke? Så hun er meget, meget motiveret for at komme tilbage igen. Det er slet ingen tvivl om. Det er nok ingen tvivl om, at klubben også er meget motiveret for. Der har været en del udskiftninger i truppen, og så har man fået nogle nye folk ind. Blandt andet Sandra Toft, landsholdsmålmanden. Hvad kan hun bidrage med? Ja, altså Sandra Toft, hun er jo blevet så sent som i december sidste år kåret som den bedste målmand ved EM-slutrunden i Sverige. Så det er en kæmpe forstærkning. Jeg vil vurdere det på den måde, at Sandra Toft, hun står for den her stabilitet. Altså der er ikke sådan nogle kampe, hvor hun ikke tager bolde. Hun tager det, hun skal, og i mange kampe der tager hun meget mere end det. Altså hun har haft knæproblemer, har været fuldstændig fri fra dem her de sidste 2-3 uger, og hun har de kampe, hun har spillet, hun har stået fremragende. Det bliver en gigantisk forstærkning. Det skal det gøre. Så det er også det, som så at du bygger på, at det er medvirkende til, at Team Esbjerg kommer tilbage blandt de allerbedste? Ja, det synes jeg. Og så har de jo hentet en spændende playmaker. Den serbiske landsholdsplaymaker, hun hedder Kristina Lisevic. Meget, meget findestærk og dygtig spiller. Fantastisk samarbejde med stregen. Det betyder så også, at når hun ligger inde på midten, ikke, så kan de have Estavana Polman til at spille venstreback, hvor hun måske er endnu stærkere, end hun faktisk er som playmaker. Det vil give rigtig meget. Og hvis vi sådan lige skal blive omkring, hvad der er sket i Team Esbjerg, så er det selvfølgelig sagt farvel også til nogle store navne, som Jenny Alm og, hvad hedder hun, Laura van der Heijden, ikke? Emily Sando, ikke? I Odense. Ikke? Der er nogen, der er stoppet. Kastrup, blandt andet. Ikke? Men de har så sammen med Sandra Toft fra Larvik, har de også hentet Sanna Solberg, venstrefløj og meget, meget dygtig i forsvaret, dækker venstre bak. Det bliver også en stor forstærkning. Så det er sådan Susanne Kastrup version 2, eller hvad? Ja, det er det, men trods alt noget mere fysisk stærk. Mm. Noget mere fysisk stærk, vil jeg sige. Og så glæder jeg mig meget, meget i den her sæson til at følge. De har jo blandt andet Vilde Mortensen Ingstad ind på stregen. Brølhammeren er stærk, spillede sidste sæson, den første sæson i Esbjerg, men ser ud til at bare blive bedre og bedre. Hun bliver rigtig god og meget, meget svær at holde for modstanderen. Hvad med højre bakpositionen? Altså, det er jo lidt en spøjs historie, fordi Ida Bjørndalen, som jo i mange år har været en rigtig, rigtig, rigtig dygtig spiller i den danske liga, ja. Hun skulle jo egentlig have indstillet karrieren, og så vendte hun lige pludselig tilbage igen og fortsætter i klubben. Ja, jeg ved at Team Esbjerg, de har forsøgt nogle forskellige ting på den her højreback. Blandt andet gik der lang tid rygter om, at de skulle hente Amanda Kotovic, som også har spillet i Larvik. Også en rigtig dygtig spiller, men hun valgte så at flytte til et sted, hvor hun kunne tjene nogle flere penge, og man kan bare sige, at de kunne måske godt have brugt noget mere på højre bak. Men Ida Bjørndalen ser rigtig godt ud i den her sæson, og hun ja, det skal nok blive okay, men jeg vil sige, at Team Esbjerg er ikke top besat på den post, fordi Ida skal trods alt også have nogle pauser ind imellem, og så spilleren, der skulle gå ind og supplere hende, den islandske Rut Jonsdottir, som Team Esbjerg hentede i FC Midtjylland, er jo blevet gravid. Og kommer ikke til at spille i den her sæson, så der er de måske lidt udfordret på den plads. Men er der mulighed for, nu er der en graviditet, der kommer lidt bag på dem, er der nogle muligheder for, at de på det her sene tidspunkt kan gå ud og lede efter en habil højre bak til at supplere Bjørndalen? Jeg har snakket med deres cheftræner Jesper Jensen om det faktisk, og det er jo det svar, der er, som man plejer at få. Altså vi sonderer terrænet, ikke? Er der nogle muligheder, ikke? Men udgangspunktet lige nu er, at de spiller med det hold, de har lige nu. Men altså, man ved jo ikke, lige pludselig kan der jo ske noget.
det skal jeg ikke kunne sige, men så bliver det i hvert fald på den position. Det er der ingen tvivl om. Men du tror på dem op i top 3 igen, hvis vi lige skal slutte af med et bud på, hvordan medaljerne de fordeler sig i den kommende sæson. Hvordan vil du byde på det? Ja, Kim, det er jo ikke nogen særlig nemme spørgsmål, du stiller her. Nej, men jeg ved det ikke. Jeg synes jo også, det er også nogle, selvom alle siger Odense, ikke? Jamen, altså, der er jo også nogle usikkerhedsmomenter der, ikke? Fordi vi ved jo også godt, at Stine Jørgensen, hun er jo en fantastisk håndboldspiller, men gik jo også kørt helt op på 100% i 80% af sæsonen, men man gik jo så også koldt sammen med FC Midtjylland til sidst. Så er der nogle andre unge spillere i Odense, ikke? For eksempel som Mie Højlund, ikke? De har hentet i Randers, Mette Tranborg, ikke? Fra Aarhus, ikke? Det er også unge spillere, ikke? Og nogle gange, ikke? Så går det op, og andre gange går det ned, ikke? Altså, men altså, de er der favorit til at hente guld. Det er de. Helt bestemt. Og jamen, så Team Esbjerg eller FC Midtjylland, der kan bide dem i halen, så det må lyde på det må lyde på guld til Odense og måske en sølvmedalje til Team Esbjerg og en bronzemedalje til FC Midtjylland. Det hænger vi da op på. Du skal have tak for at komme med budet, og så glæder vi os ellers til en rigtig god sæson i kvindernes håndboldliga. Den starter fredag aften. Det var alt herfra.